Godmorgen. Godmorgen. Eller har jeg sagt hej og velkommen til den 12. december. I dag er der gået halvdelen af dagen til juleaften. Og det er sol i dag. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a and a happy new year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. Hej og velkommen. I dag er Haley hjemme fra skole. Man kan ikke se det på hende nu, for hun ser faktisk ret glad og tilfreds ud. Men kan du sige noget, så kan det være, man kan høre det? Hej. Haley, hun vågnede. Da væk ud og ringede kl. 6, så lød hun som en tølle. Og kunne ikke rigtig noget. Så Helle fik valget om, at hun var for syg til at komme i skole eller ej. Ja, det og fordi jeg havde meget hæld. Ja. Måske hun har været. Hun kunne have haft en legeaftale, men vi prøver at lave en ny. Vi er ved at prøve at lave en ny åbning. Men det tror jeg fra min skole. Ja. Men nu tager vi en slappe dag, så nu skal vi åbne julekalender. Vi starter som altid med... Nej, det er det ikke. Der står Hisse Udgård. Kinder, du skal finde 12. Ja, nu kan man høre det. Ja, man kan godt høre, du hæs. Man kan godt høre, hun er hæs. Jeg har fået et lille æg. Hvor er mig? Hvor er det, og mig? Den er jo godt. Hvor er den? Æg, der. Og vi nikke op igen. Vi skal lige hele noget i gamet også. Jeg fik også et æg. Jeg kunne hæppe. Hvorfor er det, du skal stikke dem derned altid, Hæle? Du er en tørs, Mikkel. Skal du være med til at spise deres? Jeg kan ikke nå gøre det. Ingen er så okay. Nej, mor, jeg er ikke med i konkurrencen. Jeg spiser den der. Okay. Hov. Så jeg er gået i gang med konkurrencen. Bare spis. Har du vundet? Ja. Men du er ikke at hæppe på mig, fordi jeg er ikke med. Ja! Det er meget. Men nu kan man virkelig høre. Ja, nu kan Haley finde nummer 12 på Barbie. Det er her op. Nej, det er ikke. Det er 21. Det er 21, det hedder 2-1. 12 er 1-2. 1-2. Nu skal du også passe på. Kan du ikke lige puste det der kalenderlys ud? Jeg har helt dårlige nerver, at du sidder sådan der ved siden af det. Tak. Kan finde 12. Jeg har fundet den. Den er ikke her. Sko, du ville så gerne have sko. Jeg gerne på, at det var det i dag. Jeg troede ikke, det var i dag. Så, hvornår kommer sko? Nå! Det hele, hun sagde flere gange. Jeg rigtig gerne sko til min barbie nu. Prøv at vise de fine sko, du har fået. Okay, jeg har fået det lille som min yndlingsfar. Sådan meget flotte højhælede sko. Og der er sløjfer på. Rigtig damesko. What the sløjfer. Og så skal jeg lige vise dem. Jeg lægger lige derinde. Nej, det behøver jeg ikke, fordi de er samme. Okay, de er ret ens. Jeg håber, du har fået et par sko der ens. Så skal jeg finde nummer 12 i Fitbit. Nej, det er 2-1. Nej, det er ikke 2, det der. 2-1 er der. Ej, min hals. Så. Den er stor, den løber. Den er altså ret svær, den her, uden den går i stykker. Det er også en af de der emojis. Det er sådan en lille kylling med nissefugle. Mor, jeg ved ikke, hvad det her er. Det er en stor poppe. Det skal du da ikke sige, din lille. Det er en hemmelighed. Sæt du dig ned på stolen. Det kan jeg gøre, fordi... Du har fået en emoji. Hvad er det for en emoji? Må jeg se emojien?
Hvad er til kylling? Den tror faktisk, det er en nisse. Spidse ører. Og hår. Hvor er der spidse ører? Her og her. Og munden. Og håret, tror jeg, det er en nisse. Nå, og i dag er det den 12. Så det vil sige, at hvem skal gøre alt det her i dag? Mig. Det er nemlig rigtigt. Du skal finde nummer 12 på skrabekalenderen. Ej, den er ond nisse. Kan du sætte den? Ja. Hej, nissernes jul. Jeg vil gerne have BR i dag. Det var net. Det er Netto, ja. Og jeg håber gerne. Ej, det er den der. Netto og Netto. Det er Netto. Netto, Netto, Netto. Nå, tror du noget til Netto, Netto? Okay, den har ikke nogen ord. Perfekt. Og jeg kan sove af alle. Må jeg låne? Nu har vi Lego. Jeg vil have. Jeg har fundet. Kan du finde nummer 12? Jeg vil have. Ja, du tror, det var nummer 1. Den var lige nedenunder. Ej, det er fjollet, for så tror man det. Altså det. Hvad skal vi lave det? En snemand. Snemand. Det er den der. Vi skal på den så. Den der. Sæt fingeren ind i den der hul, der er der. Æg-klister-mærke. Hvad er den til prinsen? Så. Men sidst, men ikke mindst. Nu er det mit glæder. Nu er det mit mysteriet. Ej, jeg må gøre, hvor er det nu? Prøv. Nummer 12, og det var sløjfen i dag. Hvem var det, der skulle åbne? Nej, der skal åbne i morgen. Hvem er det, der skulle åbne i morgen? Det ved jeg ikke. Hvem tror du? Den Zoe. Nej. Okay. Nej. Nu skal du Zoe, kan du åbne konvolutten? Nej, fordi jeg gjorde det i går. Nu er du fjollet. Det var fordi mig og Zoe, og så hvem er det? Ja, så er det nok mig. Nå, no, så er det mig. Nå, no. Hvad siger den? Det. Der står den 12. december. Hvad må der stå? Jeg tror, vi skal bruge noget til at læse det. Så jeg tror, jeg klipper dem ud, og så prøver vi at lyse det bagefter. Nu skal vi høre historien. Okay, og meget godt. Nej, jeg klipper mig her. Okay. Så. Prøv at trykke bare en gang. Så. Velkommen til julemysteriet. I dag er det den 12. december. Åh, altså venner. Tusind tak, fordi I hjalp mig med at åbne skrinet. Inden i skrinet ligger en gammel skrifthul. Man skal lægge dem oven på hinanden, og så skal man kigge igennem noget lys med dem. Så vi skal ikke sætte op på vinduet. Sådan der. Nu skal vi se, om vi kan se, hvad der står, når der kommer lys igennem. Nu skal vi se, om vi kan få lys igennem. Det er lidt svært. Nej, jeg så noget. Ja, man kan nemlig godt se det lidt. Men der skal meget lys. Jamen, jeg holder, for I kan nok ikke helt se det. Prøv at se, om der kommer noget, når der kommer lys i. Jeg falder. Det er altså godt nok svært. Hvor er solen henne? Det er godt nok svært at se. Altså, jeg er jo... Nej. Nu prøver vi noget andet her. Vi prøver med lampen. Kan man se, kommer der noget igennem? Ja. Jeg kan se, det bliver lidt... Det er en julestok. Ja, det bliver til en julestok. Kan I se det? Og så kig i kælderen. Det er ret svært at se. Hvor gik I? I kælderen. Hvorfor? Vi er ikke her igen nu. Vi er ikke nu her, men
Man kan også prøve at gøre sådan her. Se om det bliver bedre. Nej. Der er ikke ordentligt noget lys, så vi kan gøre det lige nu. Øv. Men der står kig i kælderen, og så er det en julestok. Så vi skal hen og finde ud af. Vi kan finde en julestok dernede og se. Gå hen og kig, Hayley. I kan finde en julestok. Der. Og hvad er det så i morgen, vi skal åbne? En fjer. En krangren, tror jeg. Så vi skal finde en krangren? Ja. Det var den allerforreste. Så tager den op, og så skal der stå 1, 3. Og I skriver begge to. Yes. Så du skal ikke åbne den før i morgen, du. Nå, ja. Zoe, kig her. Zoe skriver der, og Hayley skriver der. Ja. 1, 3. Det blev altså simpelthen, jeg tror, at den er for mørk. Vi kan ikke helt se det igennem. Men jeg kan ligesom ane, at de der to, det bliver en julestok. Og så kan jeg lidt sådan ane, at der skal stå kig i kælderen. Desværre. Den var lidt for svær. Men det lykkedes alligevel. Og der skal også et 1-tal. Så det er ikke 3, det er 1-3 hele. Jamen, det går jeg også. Nå, jeg bare ikke se et. Nå, det er helt derhen 1-tal. Perfekt. Vil I så lige vise, hvad I fik af nissen? Hvad har I fået af nissen i dag? Okay, så er det. Et juletræ. Blyant. Der er med viskelæder på, ikke? Og det her. Nej. Nu gør jeg. Og vi gifter. Og det. Jeg har fået et rensdyr. Og en kæne. Er der også juleting på blyanterne, Nias? Og så det så sidste, jeg har, det er også et rensdyr. Rudolf! Nu skal vi ud og få åbnet julekalendere. Yeah! Nå, så vi skal åbne, tænker. Han er meget gør. Så starter du nede på julehjertets hemmelighed, Hayley. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Der. Den er stor, Lina. Uha, en hestevogn. En hestevogn. Så hjælper jeg dig lige så. Og jeg lige sove ned. Prøv at kigge oppe omkring hjørnet. Jeg har det. Det andet hjørne, sove. Oppe. Lige præcis. Det er en Lucia-krans, tror jeg. Og det er troldeøje. Troldeøje og et spejl. Så måske kan man gøre det godt igen ved noget Lucia og noget troldeøje. Skal vi se, hvad der står på den i dag? Hvad gør dig glad? Bunder her. Og Lucia? Ja, bunder her. Fjolle. Tak fordi I så med på, at vi åbner julekalender her den 12. december. Vi ses igen i morgen. Hej hej. Peace.